Fuck, han ser dum ud. Prøv at se, mand. Hvad for en grim navn. Virkelig bomben, Jimmy gang. Lad os lige se den her video. Fuck, han ser grim ud. Jeg skal pisse. Så gør det. Okay. Godt, vi skriver noget mega dumt på vores status. Fuck. Jeg boller alt for meget med drenge. Fuck. Jeg har ondt i min pik. Fuck, jeg får ondt i min pik. Ja. Smiley, ja. Og så skal vi bruge sådan dine hænder til at skrive på ture, fordi at til den gamle. Men vi får Næste dag på skole. Så, nu har du bare til. Du er ikke, jeg fucking ikke noget liv, mand. Så har bare med drenge. Hvor helt idiot. Du skal bare sådan dum. det er ikke, Jørgen! Kom her, du bitch! Kom her! Er det ikke mega nede med, at jeg skifter skole? Jo, det er mega nogen. Savner dig, den bitch. Næste dag på skole. Har du hørt om, at Nikolaj og Laura, at de er døde? Ingen ved, hvordan. Er det rigtigt? Ja. Jeg var videre. Ned med dig. Lad drengen gå, Gerion. Nej, aldrig! Lad ham gå. Nej! Nej!
Justice. Dette var Facebook-haven. Tak, fordi I så med. Voldtægt! I know it.